Jeg har lavet risengrød og havde en lille smule til overs og tænkte, hvorfor ikke lave en super lækker risalamandis. Så det vil jeg give mig i kast med nu. Jeg har altså valgt at lave det i en støbejernsgryde, og det har jeg, fordi det holder vildt godt på kulden. Den kan faktisk holde sig på frost i hele 3 måneder. Velbekomme!